Jeg skal lige have styr på dig, sådan, så du ikke flygter. Det har jeg dårlige erfaringer med. Hvaaaaaa! Se, lige præcis, det var det, jeg mente. Hvaaaaa? Total hardcore, bro. Er det bare fjol? Ja, ja, vi skyld, til mig. Ryggen til mig. Bro, vi er jo venner, bros. Hallo, Karsten. Ryggen til. Tag! Aaaaaah, bagfra! Tag. Hvad fuck sker der her, mand? Tag ham nu for helvede! Du ja. Står på lang afstand, altså. Hvad fanden mener du? Bro, tag mig. Det er sgu da de dummeste, bro, og køb væk. Bro, tag mig og køb væk. Bro, tag mig og køb væk. Tag mig og køb væk, bro. Lad mig stå stille. Bro! Bro. Hold det neder, bro. Tag mig og køb væk, bro. Sådan der, og så kører du, bro. Total væk, bro. Hallo, hvorfor begyndte han at løbe? Bro.